Dr. Mannikas akuttelefon. Undskyld, jeg forstyrrer. Det er Rasmus Broen. Rasmus Broen, må jeg lige bede om dit CPR-nummer, Rasmus? Nej, Rasmus Broen, jeg er Kirsten Birgits redaktør på Den Korte Radioavis. Okay, ja. Hvad drejer det sig om, Rasmus? Jamen, jeg ringer, fordi Kirsten Birgit har meldt sig klar til at starte på Den Korte Radioavis her på mandag. Ja. Men jeg ved ikke, er hun klar til det, tror du? Men altså, Rasmus, du ved udmærket godt, jeg kan jo ikke rigtig udtale mig om Kirsten Birgits helbred som hendes læge. Det vil jo være at bryde tavshedspligten. Jo, jeg ved godt, men det er fordi, jeg er sådan lidt bekymret for, hvad det er for en person, vi får tilbage, så at sige. Altså, kan hun klare det? Ja, altså lige den del kan jeg måske så godt sige en lille smule om, fordi det er jo, der røber jeg jo ikke for meget, men altså, du skal jo nok regne med, at hun vil være noget mere eller frontalt præget, end hun har været før. Frontalt præget? På... Ja. Altså det betyder, at hun vil sådan typisk sige, hvad hun tænker, uden at hun egentlig har tænkt sig om først. Altså du ved, sådan mere i sin følelsesvold, kan man sige. Altså hun siger, hvad hun tænker, og det behøver ikke at være lige positivt, alt det hun tænker. Det er den ene del. Så må du nok også forvente, at hun kan være lidt mere humørsyg, end du måske har oplevet hende før. Okay. Der er jo ikke andet for hende at tage hende, som hun kommer, man så må sige. Men du skal nok forvente, at der vil nok være lidt udsving til både den ene og den anden side. Det må du forvente i starten. Men Dr. Mannika, er der et eller andet, vi kan gøre? Kan vi prøve at sige til hende, at det ikke er nogen god idé at starte nu her så? Fordi det lyder som om, hun ikke er helt kampklar. Nej, jeg synes jo, det er jo dejligt, at I gør plads til hende. Det er jo så vigtigt, når man er syg og har haft sådan en svær tur, som Kirsten Birgit har haft. Så er det jo vigtigt, at arbejdspladsen er rummelig. Det er vigtigt, at I gør plads til hende. Det er vigtigt, at I tager godt imod hende. Det er vigtigt, at I behandler hende rigtig godt. Så jeg synes, det er alle tiders, at I gør parat til, at hun kommer tilbage. Men der skal lige være lidt længere elastik til hende, kan man sige. Hun skal lige have lidt mere plads, end hun måske har fået før. Altså, hun skal have mere plads? Hvordan? Altså... Nu kan jeg jo godt røbe noget mellem dig og mig, og det må du aldrig sige til Kirsten Birgit. Men jeg kan betro dig så meget, at, og det bliver mellem os to, at, det er klart, at hun desværre er af den meget klare overbevisning, at grunden til, at hun blev så syg, som hun blev, og hun blev rigtig syg, det er faktisk din skyld. Og din skyld alene. Min skyld? Ja. Hvad for noget? Du har presset hende alt for hårdt. Du har ikke taget nok hensyn til hende. Og du har altså gjort, at den stakkel, hun til sidst blev så syg, som hun gjorde. Og jeg er nok tilbøjelig til at give hende ret, at det nok er din skyld. Farvel. Hallo? Hallo? Dr. Mannika? Hallo?